Så. Jesper Ratta, du vandt VM endnu en gang. Hvordan føles det? Kæmpe fucking lettelse. Det blev lidt tæt til sidst. Det var du byttede ved 11-8 ja. og taber så og kommer bagud 17-12 i tennisen. Hvordan har du det der? Jamen jeg kunne jo mærke vinden, jeg startede herovre, der følte jeg, okay, vi er sikkert lige gode. Kunne jeg mærke, jamen det gør så fint. Skal vi bare følge sig hele vejen. Så kom jeg derover og kørte til, fuck, jeg er modvind. Det er ikke så sjovt mere. Det gjorde lidt en forskel på din lyst til at løbe på nettet. Du var meget på nettet i første sæt, ja, og der kom jeg også længere frem, ikke? Der kunne jeg angribe ham lidt med kvalitet. Og så når jeg kigger ham 2 gange ned i baghånden, han sætter sådan en Roger Federer retur der, så bliver man også lige sådan lidt, godt jeg lige skal holde mig tilbage så. Føles det som at spille med Roger Federer i dag? Da jeg kom over på modvindsiden, så var det tæt på. Men man skal skyde så hårdt for at få længde på, ikke? Og det er virkelig grænseoverskridende, man er bange for at skyde den ud hele tiden, ikke? Og Kasper, hvis han får lov til at stå inde med styr på midten, så er han bare ubehagelig, så bliver man bare sådan en lille hund, der får lov til at løbe fra side til side. Så ja, det holdt hårdt, mand. Alle træningstimerne, er det værd? Ja, det er det sgu. Det er fucking lækkert, mand. Hvad er det næste? Hvad er det næste Jesper Ratta Cup nu? Jeg skal vinde over 36 turneringer. Hvorfor lige 36? Fordi Magnus Eliasson har fået 36 turneringer. Du skal være den mest vindende racquetball-spiller igennem historien. Ja. Betyder VM-titler noget i den sammenhæng? Ja, men det bliver lidt svært for nu, kan man sige. Fordi på grund af? VM bliver kun holdt hver anden år nu. Så skal jeg i hvert fald blive meget gammel i det her game. Så slår han 6 titler. Kan du nå 6 titler? Nu har du 2. Ja, hvorfor ikke? Ja, det er mange år, ikke? Jeg kan nok nå 6 VM-EM-titler måske. Okay. Så jeg kan holde mig på toppen og holde de andre på pinden, så måske. Det er i hvert fald mit mål, må man sige. Og lige her til at slutte af på, kan vi lige se, hvordan en verdensmester ser ud, når han vinder den afgørende bold? Er det ikke sådan noget, han Tak.